Vi har lavet en tidslinje om Europa efter 2. verdenskrig og så op til år 2017. NATO. NATO blev oprettet i 1949 med sikring på verdensfreden på det grundlag, at de vesteuropæiske lande følte sig usikre over for Sovjetunionen. Atlantpagten var grundlaget for NATO og blev underskrevet af 12 forskellige lande. Den vigtigste del af Atlantpagten var Art 5. Art 5 gik ud på, at hvis et NATO-land blev angrebet, kunne de andre opføre sig som om, at deres land blev angrebet. Kul- og stålunionen. I 1950 kom Robert Schuman med et forslag om kul- og stålunionen. Kul- og stålunionen skulle være et fælles marked så man, med kul og stål, så man forhindrede landene i at opruste deres hær igen, så det kunne starte en ny krig. Og det var med grundlaget på, at der var en fare for en konfrontation mellem Frankrig og Tyskland. Og i 1952 der startede så med Paris-traktaten, som skulle løbe i 50 år indtil 2002. Traktaten det var hele grundlaget for et fælles Europa og meget centralt for oprettelsen af freden. Romtraktaten. Romtraktaten var en udvidelse til EU. Det handlede om et frit marked, hvor der ikke var nogen told på varer. På Romtraktaten ville Storbritannien også gerne være med i EU, men der blev nedlagt veto af den franske præsident Charles de Gaulle, fordi han mente, at de forhandlede for meget med USA, og han ville ikke have, at USA skulle bestemme noget i Europa. EFTA i 1960. EFTA var et nyt handelsfællesskab, som blev oprettet med Danmark og Storbritannien i spidsen, fordi at det var så svært økonomisk at være uden for kul- og stålunionen, så man var nødt til at have nogle nye handelspartnere. Og EFTA det fungerer stadigvæk i dag. Der startede som 7 lande, og nu er der 4. Nye medlemmer. I 1973 blev Danmark, Irland og Storbritannien medlemmer af EU, eller EF som det hed på det tidspunkt, og forlader dermed EFTA. Men det hele tiden var de 3 landes formål at komme med i EF. Det indre marked i 1985. Det indre marked var ikke blevet opnået som det mål, man gerne ville. Man ville gerne have opnået det oprindelige mål med et godt indre marked i Europa. Derfor lavede man det europæiske fællesakt i 1985, så man kunne få det oprindelige mål ført fuldt ud i livet. I 1993 kom Maastricht-traktaten. Maastricht-traktaten blev godkendt af alle lande undtagen Danmark, og derfor kunne ikke gennemføres efter en folkeafstemning af alle EU's medlemslande. Derfor fik danskerne 4 forbehold under Edinburgh-aftalen. Det er, at de ikke var med i unionsborgerskabet, de behøver ikke være med i euroen, de behøver ikke forholde sig til forsvarspolitikken, og de skal ikke være med i det retslige samarbejde. Det er også det år, hvor EF skiftede navn til EU. 1999 kommer ideen om en fælles myndighed, altså euroen, og den kom på gaden i år 2002. I 2004 blev EU udvidet med de østeuropæiske lande. Her kan man virkelig se den demokratiske forskel fra tilbage i starten, hvor det kun var de rigeste lande, der måtte være med. Men det på dette tidspunkt østeuropæiske lande var meget usikre. Lissabon-traktaten i 2007. Bulgarien og Rumænien kommer med i EU, og når EU op på 27 medlemslande. Lissabon-traktaten skulle gøre EU mere demokratisk og styrke sikkerheden i EU og sikre den bæredygtige udvikling i EU. Og også at man skulle begynde at arbejde med klimaforandringer. I 2016 forlader Storbritannien EU i Brexit. De mener, at EU bestemmer for meget i Storbritannien. De mener også, at østeuropæiske arbejdere har det for let med at komme ind i Storbritannien og stjæle deres jobs. Priserne på varer i Storbritannien steg rigtig meget på grund af den told, der nu er, at det ikke længere er medlem af EU. Og afstemningsresultatet i Storbritannien. 48,1% vil blive i EU, og 51,9% vil forlade EU. Og stemmeprocent var kun på 72,2%. Og det var cirka 1 million i stemmeforskel.